batteripakker af, eller hvad? Var den for tung før? Nej, vi kørte den anden vej. Så nu kunne batterierne hænger bag på den. Okay. Og så skal den teknomusak, og så sætter vi den to. Og hvad med motorcontrolleren? Ligger de bare nede i... Det er sådan, man drejer den. Er det åbent? Ja, de ligger bare og svømmer rundt. Nu kører den ind i det forben, det. Ja. Så skubber man bare til foran. Ej, den kører lige udenom, ikke? Nej, det gør den ikke. Nu skal vi kravle ind til den. Hvor kører han nu hen, mand? Det er specielt langt, du læser bare derude af. Stiller om i de der robomouse. Måske den er til at dreje. Den drejer en lille smule til venstre, eller? Jeg troede, den drejede til højre. Ikke USB-nøglen. Yes. Det er sådan, vores drejer. Det er bare sådan, man skal dreje i labyrinten. Bare køre ind i det, og så bare... Der er mange skruer i det der. Ja, det var en super stor